En af deres forwards, han er 2 meter 2 høj, vejer 109 kilo. Så! Altså, keeperen har et godt udsyn og tager den med det samme. Men lad os se, hvad de kan, om Krakow kan bygge noget op nu. Og så er der... Altså, keeperen har et godt udsyn og tager den med det samme. Men lad os se, hvad de kan, om Krakow kan bygge noget op nu. Og så er der... Sat stillet op igen nu her. De har godt 30 sekunder, lidt under 30 sekunder tilbage. Og der blev scoret til 2-0. Fået sat stillet op igen nu her. De har godt 30 sekunder, lidt under 30 sekunder tilbage. Og der blev scoret til 2-0. Kan det blive til noget, det der? Målmanden er helt væk i hvert fald. Kan det blive til noget, det der? Målmanden er helt væk i hvert fald. Det er en stor chance der fra Nottingham. Det rammer overlæggeren, tror jeg. Godt skud fra nummer 20, Mark Madison. Så er der kastet til Nottingham. Godt skud fra nummer 20, Mark Madison. Så er der kastet til Nottingham. Der bliver skudt på. Det er en god chance derinde. Og... Sådan ser de skal jo først spille nogle timer Der er lidt tumleri og lidt rodet, men altså, det tæller... Et stort... De to hold med næste år. Ja, det kunne være så kanon. Godt gennemspillet, og... Målmanden får ikke grebet den ordentligt, og den lever endnu. Lad os sige, nu i den retning. De der østeuropæiske navne, det er... det er tæt på. De er virkelig gode til at når de har fået afsluttet, og så genvinde pucken. Ja, og de er gode til lige nu til at få lavet trafik ind på den. Og så er der kasse! De er virkelig gode til at når de har fået afsluttet, og så genvinde pucken. Ja, og de er gode til lige nu til at få lavet trafik ind på den. Og så er der kasse! Og det er egentlig lidt sjovt at se, de har haft held med at stresse Nottingham i opbygningen. Og det er egentlig lidt sjovt at se, de har haft held med at stresse Nottingham i opbygningen. Og der er den igen. Der ligger fri. Der er ikke fri. Jeg har keeperen for. Det lugter af Nottingham sejr.